Hej og velkommen herind på Wicked Mantis. Og I spørger tit, hvorfor laver jeg det håndtegn? Eller der er mange, der spørger, hvad har jeg fået den idé for? Jeg gør sådan en kryds og ned, sådan flad hånd, ned og så ned, og så laver jeg håndtegn. Og jeg krydser de to, det tog mig rigtig mange år at få mine fingre til at gøre sådan her. Det ligner lidt en rumvæsenhånd. Det er det også meningen. Og det kan også ligne lidt noget, man ikke må gøre. Men det er en rumvæsenhånd, for de har kun tre fingre. Og det var det, jeg havde engang i tankerne, dengang jeg skulle lave min første YouTube-kanal, Wicked Mantis. Det skulle lyde som en Wicked Mantis, lyde som en rumvæsen. Og så er det et rumvæsenhoved, har jeg fået lavet med tiden. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg gøre? I starten sagde jeg, hey dudes and dudettes, my name is Wicked Mantis. Det var så min YouTube intro var i starten, og så kom der også nogle intro med mit logo og alt det her. Det er jeg så kottet af. Nu er det bare, hvor jeg går direkte til sagen, og så siger jeg hej og velkommen til Wicked Mantis. Så kommer der et logo med det på og teksten. Og så står der like og subscribe inde på min YouTube-kanal. Og så inden jeg gør det, jeg starter altid ud sådan her. Og siger hej og velkommen til min Wicked Mantis YouTube kanal og så videre. Det er derfor jeg gør de der ting med hånden og det her. Så ja, jeg har en YouTube kanal, jeg har en Instagram, jeg har en Snapchat. Ja, jeg ved ikke hvor meget jeg skal sige, men jeg har rigtig mange platforme. Og jeg gør det bare for underholdningens skyld. Så ja, men jeg synes det er lidt. Jeg har lige lyst til at I skulle vide, at hvorfor jeg gør sådan her. Det er mærkeligt. Det er fordi, det var noget, jeg engang havde tænkt på, at det vil jeg gøre. Sådan her. Hvorfor ikke? Lav et eller andet start. Så blev det til et trend. Mit intro. Nå, vi skal videre med det her. Og yes, I ved det. Vi skal bukke, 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 lung, gong, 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 bukke, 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 lukke, luk. Og jeg glæder mig til at se, hvad jeg får. Jeg ved faktisk ikke. I får lov til at se først. Hvad har jeg fået? Noget, jeg har. Noget, jeg ikke har. I kan ikke svare det, fordi... Har jeg det her? Oh my god. Jeg har fået fedt mule igen. Den med glimmer. Fedt. Og jeg har fået Enchanto. Toy Story og Peter Pan. Og de to har jeg i forvejen. Så dem kan vi allerede hive af til dem, der hellere vil have dem. Så vi går i gang med 62. 62, det må jeg helt herovre. Næsten ved slutninger. Her. Umalumalum, værsgo, skønne mennesker. Og jeg tror ikke, jeg har den af. Det har jeg ikke. Det er den sidste side. Så har jeg fået udfyldt hele Toy Story. 1, 2, 3, 4. Kun 4. Wow. Og der står Woody. Der er en beskrivelse på. Yes, så har vi gjort det. Og nu fortæller jeg om Woody. Woody er en sjov og klog cowboy, men når det gælder om at være Anders' yndlingslegetøj, har han svært ved at dele pladsen. Det ændrer sig, da han bliver venner med astronauten Buzz Lightyear. Og nu vil jeg fortælle hele siden. Skal vi gøre det? Nu vil jeg komplettet hele siden. Jeg har fortalt noget af det, men nu hvor jeg har komplettet hele tiden, fortæller jeg det hele igen. Noget af det har jeg gjort igen. Og noget af det ikke. Og vi starter fra hjørnet. Det er hele om Toy Story. Så lad os gå i gang. Og den er lavet i 1995. Så. Anders ved det ikke, men når han vender ryggen til, bliver hans legetøj levende, og der skal en masse vilde ting. Der er fuld fart på, når cowboy dukken Woody og rumhelten Buzz Lightyear bliver væk fra Anders og tvinges til at være sammen med makkerpar for at finde tilbage. Fedt! Og jeg fortæller ikke lige Woody, for det har jeg faktisk lige gjort. Så nu går vi i gang til Vidste Du i Toy Story.
Vidste du, Buzz Lightyear tror, han er en rigtig space ranger, der kan flyve? Woody kalder det at falde med stilen. Mod det uendelige univers! Og så læser jeg om Buzz Lightyear. Anders får Buzz Lightyear i julegave, og den gave astronaut har svoret at beskytte galaksen mod det onde kejser Zurg. Man kan regne med Buzz, det gennemfører sin mission, uanset hvad der sker. Og så fortæller jeg om de små grønne mænd. De små grønne rumvæsener med tre ører er faktisk ikke fra de ydre rum. De kan fanges i en klog maskine på pizzaplaneten. Kloen. Og så er det Bodil. Bodil er forelsket i Woody. Ja. Det var hele bogen. Hele siden af Toy Story, jeg fik læst op til jer der. Så er det ikke mere om det. Nu kan vi strege det ud på kalenderen, at det er ordnet. Så er det Enchanto. Og det er her. Nice. Jeg ved ikke lige, skal jeg lige lave en thumbnail til min TikTok? Ja, man kan sådan. Så. Og det er nummer 89. Den er her, Mirabelle. Ja, der skal jeg lige fortælle lidt om Mirabelle. Den der hovedpersonen. Men faktisk næsten hele familien i Enchanto er her hovedpersonen. Så nu går vi i gang. Mirabelle opdager, at magien omkring Enchanto er i fare, da familiens hus pludselig slår revner. Hun er en frygtløs og modig pige, der beviser, at man godt kan være helt speciel uden at have magisk evner. Det er faktisk rigtigt. Så det var det. Vi fik gennemført hele Toy Story siden. Fedt. Og vi har fået to nye klistermærker, fedt, og to havde vi i forvejen. Men dem, der vil have den der glimmer med fedt muligt, siger I bare til, for jeg lægger den op på Facebook-gruppen, byttegruppen ind på Facebook. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så vi ses igen i morgen. Og i morgen tror jeg, vil gå lidt med Marvel-siden, for jeg har rigtig meget med Marvel Cinematic Universe, eller Marvel Studios. Så jeg tror, det var det, jeg vil gøre i morgen. Se mange af mine ting af Marvel. Til vi ses igen. Hej hej.